Og så lavede hun gas. Så lavede hun sjov. Hvad? Hvem? Ja. Ja, det kan jeg faktisk godt, tror jeg. Ja, det er det. Nemlig, mand. Jamen, det har jeg også gjort. Det har du faktisk ikke. Det har du ret i, det sagde du til mig. Fedt, mand. Det er fedt, Jan. Tak. Fordi når du kommer ind på den stol, du lægger på, så Ja. du mærke det, når du er nedtrykt, eller du er glad, eller? Ja, det er det. Ja, det er det. Ja, men jo, hun blev glad, altså, for at se mig og Ronny også. Du må tage med ind der, hvis det er. Ja, det må vi lige. Vi må bare køre dig rundt i rullestol, hvis du ikke kan gå så meget. Der er elevator og sådan noget, ja. Så er det en fordel, hvad jeg har sagt, at jeg kunne klare mig. Ja, men vi er her nu, min ven. Så kom ud. Det er jo vi Hej, vi gør, hej. Der er også viking. Nej, han kan åbne vinduet, det gør han sgu nok også. Jeg skulle ikke til at sige med ham. Hvad? Jeg er ikke med at sige så med ham. Hvad med? Jeg siger, det skulle ikke til at sige med ham. Nå, Han kan finde på hvad som helst. så er det faktisk bare gjort. Sorry. Hallo? Goddag. Hallo? Hvad så? Hallo? I har så travlt med. Ja, jeg skal i hvert fald hjem og sove lidt, kan jeg mærke. Hvad? Jeg skal hjem og sove lidt, kan jeg mærke. Nå, har du ikke sovet det sidste på dag? Jeg sovede Nej, lidt. det har jeg også spurgt. Nå, jeg kan stå lidt. Nå ja. Går det godt ellers? Eller her?